alle sammen, og velkommen tilbage til Jørgens Spiller Detective Pikachu til Nintendo 3DS. Som altid må I gerne efter et like, og hvis vi kan nå de 200 likes, så bliver jeg super, super glad. Jeg skal svare på DJ Kids spørgsmål, som er: køb nogle Pokémon-kort på eBay og se, om de er fake eller rigtige. Det kunne faktisk være en ret sjov video. Så det kan godt være, at jeg gør det i fremtiden. Hvis I gerne vil have mulighed for, at jeres spørgsmål kommer med i en af mine videoer, så skriv ned i kommentarfeltet, og så lad os komme tilbage til spillet. Vi har nogle problemer, fordi den her Trevenant, den har nogle problemer. Den gik fuldstændig amok, og vi prøver at finde ud af, hvad delen der foregår, for der var en mystisk Pokémon, der var herinde. Og vi skal finde ud af, hvor den er. Og nu tror jeg, vi kan komme ind på instruktørens, eller ikke instruktørens, men chefens kontor, vil jeg sige. Og jeg tror, der tror jeg, vi kan komme ind nu. Jeg skal lige huske, hvor delen det er. Det kan faktisk godt være det her. Og der skal vi finde en rapport. Der er en Minchino. Et foto af Dorothy og Minchino. Hvad har vi her? Et billede af folk, der arbejder her. En dejlig duft. Mega flot. Masse bøger. Guide til at fange Pokémoner. Rapporter om forskning. Enklypedier. Alt muligt. Der tror jeg ikke, vi finder noget her. Der kan vi bare lige kigge, hvis vi gerne vil det. Så Minchino. Jeg siger Pikachu til os. Why does Minchino keep looking at me? Is something stuck on me? Er Minchino bekymret om os? Den går rent med et smil. Spørg om at gøre rent. Hvordan går det? Vi ligger efter noget skrald, som vi kan bruge til Fritz's eksperiment. Har du noget? Minx! En skrald. Skraldeting. Det kan være, at batteriet også skal bruges så. Det kan være, at Garbodor er den største fjende. Taler nogensinde med Garbodor? Minx! Og du prøvede at gøre den rent, fordi du troede, det var skrald. Og så blev den sur på dig. Men I vender nu, og du prøver at gøre det godt igen ved at give den skrald, som du samler som snack. Og det var sødt af dig. Hey, det ser ud som, der er en mærkelig Pokémon, som gemmer herinde. Kender du den? Hvad? Du siger, at Rotom gemmer sig et ur engang. Det er interessant. Hvad skete der så? Og uret startede med at spinne virkelig hurtigt, og så blev Dorothy mega bange, og så løb væk. Jeg sværger på, det lyder ikke som om, Rotom har bedre ting at gøre. Tusind tak for informationen. Okay, der er et ur, der går rigtig hurtigt. Hvad siger hun? Yes. Undskyld, jeg skulle proppe dig så. Du skal gå så grueligt meget igennem på dag 1 med alle de problemer. Jeg er meget utrolig overrasket over, at du var i stand til at klare problemet så godt. Hvorfor forsker du i Dorothy? Jeg plejede at forske i at fange Pokémoner, men nu arbejder jeg som chefen her. Jeg føler det bedst, at jeg har min egen ting at gøre. Har du en rapport? Ja, du mener Ninas rapport. Jeg har den allerede her, så du kan bare tage den. Rapport 1. Gætter på, at du ikke ved så meget om den mystiske Pokémon. Desværre ikke. Har vi flere mærkelige ting? Hvorfor er der et kæmpe skab her? Det er her, hvor vi gemmer vores værdifulde ting og rapporter. Okay, der er ikke vildt meget, vi kan herinde, vel? Nej. Vi har fået en rapport, dog. Det er en lille smule interessant. Og ellers ser det ikke ud, som om der er så meget mere, desværre. Så vi smutter ud her. Det kan være, vi skal ned til Garbodor. Vi har noget skrald til ham, nemlig. Hvad siger Pikachu til os? Irriterer dig da ikke? Hvad gør? Altså, de vidneudsagn fra Pokémonerne her, og den mystiske Pokémon, og Ninas spøgelseshistorie. Lad os lige dobbelttjekke. Ved du hvad? Ja, vi har faktisk ikke lige tjekket damen herude foran, og vi har heller ikke snakket med Fridge. Det er faktisk rigtigt. Ham har vi heller ikke snakket med. Har du noget til os? Hey, Rita! Wait a second! You're so cute! I just love Pikachu so much! Okay. Hun er meget glad for Pikachu. Har du noget at sige til os? Yes. Jeg hørte engang en høj lyd bag for væggen. Var det skud fra en film? Nej, det var Trevenant, der gik amok. Hvad, Trevenant? Er alle sammen okay? Ja, alle sammen har det okay. Har du set en mærkelig Pokémon? Nej, der kommer ikke nogen den her vej. Jeg skal nok tjekke overvågningskameraerne, bare for at være sikker dog. Ligesom jeg troede, så har overvågelseskameraerne ikke vist noget. Er det ikke rigtig flot? Og så der er overvågningskameraer. Ja, vi har en få af dem. De holder øje med vores forskningsdata også. Så der burde være kameraer, der er overalt.
Kan vi se de optaget videoer? Ja, selvfølgelig. Bare tryk på den her knap og den her fridge. Og jeg er ked af det, det er gårsdagens video. Jeg tjekker ikke normalt kameraerne, så lad os lige se, hvad den her knap gør. Det ser ikke ud som, der er nogen, der er tilbage, der var tilbage, da Trevenant gik amok. Det betyder, at den skurken stadig gemmer sig et eller andet sted her på her i bygningen. Jeg gætter på, at du er rimelig god til sikkerhed med at bruge kamera og sådan. Ja, jeg har hørt, at kameraerne var tilføjet, da den nye fabrik her blev lavet. Og instruktøren, eller chefen, er åbenbart en rimelig forpasselig person. Okay. Så det her er en ny bygning, som du sagde. Ja, det er rigtigt. Forskningsfabrikken her er blevet genbygget en gang, og det var for 10 år siden. Okay, så var det fordi den gamle bygning blev for gammel? Nej, det er faktisk fordi, og jeg har hørt rygter om, at der var et eller andet, som gik amok under et eksperiment og ødelagde det meste af bygningen. Men jeg kender ikke de præcise detaljer. Måske ikke ved chefen mere. Okay, så der har været et eller andet før, der er gået amok her. Hvem er den Pokémon? Skriv dit svar nede i kommentarfeltet. Hun har ved ikke noget. Vent lidt. Hvad siger Pikachu? Han står. Hvad så? Hvad er der galt? I've been having dreams about that accident. I could swear this vial played a part somehow. Can't remember. Kan vide, hvad der foregår. Så den her fabrik er så vidt, eller ikke fabrik, forskningslaboratoriet er blevet genbygget. Og nu det er faktisk det forkerte sted på vej ind. Det her det er biblioteket, ikke? Jo, det er biblioteket. Så det er blevet genbygget, fordi der er et eller andet, der er gået amok på et eller andet tidligere tidspunkt. Men det må næsten være forbundet på en eller anden måde. Og vi skal også lige ind og snakke med chefen igen. Lige nu vil jeg gerne lige have snakket med Fridge, fordi ham har vi ikke snakket med endnu. Jo! Hey, jeg hørte, hvad der skete. Jeg troede, at folkene var travle på grund af, at de skulle skyde det interview. Men det synes om, at der foregik ret meget mere. Spørg lige om mystiske Pokémon. Ved du noget? Jeg har kigget på videoen, og jeg har aldrig set en Pokémon ligesom den. Måske er den kommet udefra. Spørg om spøgelseshistorie. Nina sagde, hun havde ting. Har du en rapport? Ja, jeg har den faktisk. Så her er den, hvis du gerne vil læse den. Tusind tak. Det er ligesom en slags historie, ikke? Du vil måske være i stand til at finde ud af, finde den rapport, som Wallace også har et eller andet sted på Ninas desk. Okay. Ved du noget om det forskningslaboratorium, der var der, som er blevet genbygget? Har det noget med den her serie at gøre? Jeg tror, Døje fik talt noget om det, men det var, hvordan det her forskningslaboratorium åbenbart var involveret i nogle farlige forsøg engang. Okay. Okay, det gad vi ikke. Det var sådan lidt lige meget, det der. Hvad sagde han egentlig? Jo! Vi prøver lige igen. Vil du gerne lave et eksperiment med Purify-maskinen? Ja, lad os gøre det. Har du noget skrald, vi kan lave et eksperiment med? Ja, okay, lad os starte. Tryk på maskinen. Okay, hvad delen har jeg gjort nu? Tryk på den. Okay, vi er ved at purify et batteri. Kan vi vide, hvad delen vi gør nu? Okay, jeg skulle give ham skraldet næsten. Kommer der grøn luft ud? Hvad i alverden er vi i gang med lige nu? Lad os se, hvordan resultaterne er, når den er ikke blevet glad. Og ja, vi har data. Hvis du har noget mere skrald, så giv mig det endelig. Men der har vi jo en. Jo! Yes, hvad sker der så? Okay, så trykker vi på tingen. Så nu har vi noget skrald, og så ser vi, hvad der sker. Okay, nu kommer der sikkert sådan noget andet snask ud. Er det ikke sådan noget lilla noget? Nej, no, det er noget andet. Aha. Hvad får vi så ud af det her? Lad os se. Nå, vi får ikke så meget ud af det. Hvis du finder noget mere skrald. Okay. Gab. Jeg ser, at du har hørt om Pokémonerne derude, og du tænker, at... Nej, han ved ikke så meget om det. Okay, jeg tror, vi har dataen her. Den skal vi have fat i. Det er spøgelseshistorien. Ja, lad os lige låne den her. Det er nummer 4. Og nummer 5 også. Okay. Ja, vi skal nok finde noget mere skrald,
som vi kan give Garbador der på den der måde. Skal vi vide, hvor mange af dem her, vi har nu? Jeg tror, vi skal tale med instruktøren endnu en gang. Det synes som Pokémon her ved, at der var en mystisk Pokémon. Jamen, det ser ikke ud som, om de ved, hvem det er. Der må være et eller andet spor eller et eller andet. Er noget, der har fanget din opmærksomhed? Linas spøgelseshistorie. Nu der, hvor du taler om det, så er der andre Pokémon, der fortæller som... Gætter på, det er en mystisk Pokémon, som er bag alle de her spøgelseshistorier egentlig. Ja, det tror jeg nemlig også. Men lad os lige gå herop, fordi at vi har ikke spurgt hende der chefen om det der... Gisp. Hvorfor er det, jeg altid går herhen? Det er sådan... Altså, man gætter på, at det skulle burde være her. Men det er i virkeligheden her, hun arbejder. Stenet nok. Lad os lige spørge hende. Nå, men det var egentlig ikke... det var ikke dig, vi ville snakke med. Du er sød. Jeg har hørt, at det er blevet genopbygget, det her facilitet. Jeg vil gerne vide, hvad der skete med den gamle forskningslaboratoriet. Ved du noget? Så du tror, det gamle sted er linket til den her mystiske Pokémon? Det ved jeg faktisk ikke noget om. Men vi har nogle gamle optegnelser. De burde være i biblioteket på den anden hylde fra bagenden. Okay, lad os lige tjekke. Gamle materialer. Okay, så skal vi faktisk ned i... Nu skal vi faktisk ned i det der bibliotek, jeg blev ved med at gå forbi. Jeg synes, the plot thickens her. Vi finder ud af flere og flere mærkelige ting. Den anden hylde fra bagenden, tror jeg, hun sagde. Så lad os lige se, hvad det er for en. Den anden hylde fra bagenden. Er det den her? Det må det her, hun talte om. Der er en masse materiale. Lad os tjekke. Jeg siger her... til at det her sted skal være lave det her sted bliver opført for at gøre vores forhold til Pokémoner og mennesker bedre fra John Walls. Det her det er over 20 år siden. Der er et foto af dem der er her. Okay, lad mig lige se. Her Pokémonen er der også i billedet. Giv vide hvad de Pokémoner bliver kaldt. Lad mig lige kigge. Her er det Pokémonen i billedet af Herdier, Gengar, Mudkip, en Aipom og Aipom. Der er en Herdier. Det var den ude foran. Pokémon gik pludselig amok og ødelagde stedet, så vi kunne ikke fortsætte med at lave tingene. Så derfor de blev nødt til at bygge det. Okay. Så de blev nødt til at lukke ned på grund af det der kæmpe ting. Det blev ser ud til, at stedet her var efterladt i et stykke tid, og så byggede de det 2 år efter. Så de lod det bare være for 2 år. Så må ødelæggelserne være ret store, hva'? Der var et billede af Herdier på det billede, ikke? Hvad for en Pokémon var det? Dengang, der var en masse Pokémoner, som ikke har tjekket på. Nej, jeg ved jo godt, det hørte jeg, der var der. Nå, okay. Skal vi lige se her. Har vi noget? Vent. Den holder øje med andre Pokémoner, og så er den loyal over for dine træner. Ja, Gengar kunne selvfølgelig godt være... Vi læser lige det her. Så der er Aipoms. Det her ved vi noget. Okay, det kunne jo selvfølgelig godt være en Gengar, der laver fjold herinde. Kunne det ikke godt det? Jeg tænker lidt, vi skal ud til Herdier. Hørte du, hvad Fennekin sagde? Den hørte den mystiske Pokémon sagde, jeg var her først. Ja, det er faktisk rigtigt. Ved du, kan vide, om den så har været her siden det gamle facilitet? Ja, det tror jeg. En Pokémon fra de gamle dage er her stadigvæk. Og har laver alle de her spøgelseshistorier. Så må det være en af de Pokémoner i billedet. Lad os tjekke i mine case notes. Jeg tror også, vi skal ud og snakke med Herdier. I would say that, without a doubt, the mysterious Pokémon we're looking for has been living here since way before the facility was rebuilt. It's likely the cause for the ghost stories. Tim, do you know which Pokémon it is? Think hard now. Hvem er den mystiske Pokémon? Altså, jeg har lyst til at sige, det er Gengar. Now, why do you think that? Og jeg har ikke læst dem her. Mad forsvinder. Mad forsvinder. Room suddenly gets cold. Do you think that's right? Ja, det er ikke rigtigt. Mm? Really? Are you sure that's the reason? Den stjæler maden. Now why do you think that?
Do you think that's right? What? Hmm? Really? Are you sure that's the reason? Okay, vi prøver lige igen. Hvorfor er det ikke, som jeg tror? Now, why do you think that? Jamen, blev det ikke også det koldt? Okay, og der bliver koldt. Nå, det er nok, fordi der står, at der bliver koldt. The room that it's in does get a lot colder. This ghost story sounds a lot like Gengar. One more thing. How do you think it was able to go and steal Trevenant's lunch? Any insight? Jeg tror, den kan bevæge sig frit i skyggerne. Ja. Yes. It was hiding out the whole time in Trevenant's shadow. And so what we saw in the video was its hand. Ah. It just reached its hand out from the shadow. Tim, you're a great sleuth. Now we know the mysterious Pokemon is Gengar. Aha. Så Gengar er i et koldt rum et eller andet sted. Grineren. Okay, og så den gemmer sig simpelthen bare i Trevenants skygge. Der er koldt i... Nej, hvad? Ja, jeg skulle ikke huske, hvor der var koldt. Nå. Den har vi ikke lige været der. Den gemmer sig åbenbart i biblioteket. Nå, og der var koldt. Det kan jeg slet ikke huske, der var. Okay. Hvor kan der være en Gengar? Hey, Tim! Han burde være her, men jeg kan ikke se den. Det er i hvert fald sikkert. Hey, Gengar, vis dig lige. Gengar! Den kommer ikke ud. Hvor våger den at ignorere mig? Den må gemme sig i skyggerne. Vi er nødt til at få den ud på en eller anden måde. Har du nogle idéer? Jeg tror, vi kan bruge en flashlight. Det er det, vi så inde i lageret. Vi kan bruge en flashlight. Det hedder jo selvfølgelig på dansk, hedder det en lommelygte. Så vi kan få den ud med en lommelygte. Så vi skal finde en lommelygte. Og det ved jeg godt, hvor jeg er. Mr. Gengar. Nå, det fandt han selv. come out, wherever you are. Geng! Nå. Oh, there you are. We've got you now. So you might as well give up. Gengar! You went right through. Now. Gengar, come to the light. Gengar! Watch out! It's using Confuse Ray. Oh, vi skal hjælpe Pikachu. Okay. Okay, det var rigtigt. Vi skal ramme knapperne rigtigt tidspunkt. Great save, Tim. It was almost game over for me. But still, Gengar has managed to get away from us once again. Our big challenge now is to figure out how to stop it from doing that. Mm-hmm. Hvordan tvinger vi den til at blive et sted? Hvordan kan vi fange Gengar? Kan vi trykke lige her i vores case studies? Who would have thought that Gengar would escape like that? Is there no way to catch that thing? Okay, vi skal bare tilbage. Hey, Tim. Lad os tale med Dorothy om den mystiske Pokémon. Ja, lad os gøre det. Fint, så lad os gøre det. Og så, hvordan delen fanger man? Ej, grineren, så driller han os bare, eller hvad? Det var da helt... Jamen, nu gjorde jeg det igen. Hold nu op, det er dumt. Jeg gør det hele tiden. Så. Dorothy, hvad har du at sige til dit forsvar? Vidste du det godt, der var en Gengar? Hey, den mystiske Pokémon er Gengar. Hvad? Fra hvad jeg har blevet fortalt, og hvad jeg har deduceret, så er skurken Gengar. Vi har prøvet at fange den, men den blev ved med at løbe væk. Gengar er en spøgelses-Pokémon, så fange den, det vil være en lille smule svært. Har du nogle idéer? Ja, lad os se. Måske har nogle værktøjer, jeg har arbejdet på for et stykke tid siden, der kan hjælpe dig. Jeg forskede i at fange Pokémoner, og en af de ting, jeg brugte, ville måske virke på et spøgelses-Pokémon. Og den burde være i
lageret. Det er den dims, vi fandt på bordet. Den smutter vi hen til. Så det var ikke en lygte, men det er en Pokémon-fanger-ting. Han kigger bare på mig. Han er en kæmpe dus, han er. Jeg smutter igennem gården her. Totalt kaos her. Hvad siger Pikachu? Oh no. Come on, let's get out of here. Hvad nu? Hvad sker der? Jeg ved, hvad han blev bange for. Jeg er sikker på alt det her kaos. Okay. Og lageret, det var vist det her. Nej, det var den orange dør egentlig. Det er godt med dig, Rose. Giv mig noget skrald, jeg kunne give til Garbador. Vi smutter herind i stedet for. Hvad har vi? Pico, det må være den her. Jeg ved ikke, hvordan den virker, men det er vores eneste håb. Fange equipment. Fange værktøj. Tim, you're good. We'll use this to catch it. Great. Aha. Vi har fået tingene. Perfekt. Nå, i næste afsnit prøver vi at fange Gengar. Tusind tak, fordi I har set med. Som altid må I gerne efter et like og en kommentar og dele den her serie. Og så stil mig nogle spørgsmål, og så ses vi. Hej.